Hele tommelfingeren til alle, der har trodset vintervejret for at vise flaget i dag. Ganske vist et flag, der er på halvt, men ikke desto mindre et flag, der blafrer så meget, desto tapere i modvinden. Der er muligvis tabt et slag, men krigen er ikke tabt. Højere bliver der sagt. Kan vi skrue op? Sådan her. Kan I bedre høre nu? Ja. Godt. Og måske skal der netop en sag som denne til at vække den indre Holger Danske hos dem, der stadig tror, vi lever i et demokrati og ikke i et bankvælde. Jeg kan kun opfordre alle til at bruge de måneder eller år, det kræver at sætte sig ind i, hvem der styrer verden, hvordan den bliver styret, og hvor lidt den almindelige borger efterhånden har at skulle have sagt. Gør det, og kast åget af jer. Indse, at jeres virkelige fjender ikke er de røde eller de blå, men den finansielle sektor, som ikke bidrager med noget som helst, andet end de penge, den har lånt af jer, eller som den konstruerer til lejligheden. Deres bedste våben er del og hersk, og så længe de kan splitte os og distrahere os med pop og fjolleri, så længe har vi ikke en chance. Den aftale, vi forsøger at bekæmpe i dag, er formentlig besejlet for mange måneder siden, bag lukkede døre i hemmelige selskaber, sådan som den slags nu foregår i dag, hvor man samler toppolitikere, toperhvervsledere og topchefredaktører for at bage rævekager. Det er sådan, politiske beslutninger bliver vedtaget i dag. I kan selv gå på nettet og søge på for eksempel Bilderberg-gruppen, som sjovt nok sponsoreres af Goldman Sachs, og hvor Anders Eldrup, tidligere DONG-direktør, sjovt nok er ham, der rekrutterer gæster fra Danmark, og hvor Bjarne Corydon sjovt nok deltog i 2013. Det kan selvfølgelig være et tilfælde, men det ændrer ikke ved, at sætter man toppen af verdens erhvervsliv, politikere og chefredaktører i samme rum, uden referat, så har man opskriften på et oligarki. Et fåmandsvælde, hvor aktieselskaber og banker sætter dagsordenen, og hvor politikere og presse klikker med hælene. Ja, fordi pressen er faktisk med til de her møder. De skriver bare ikke noget om det. Og man kunne næsten få den tanke, at de inviteres med for at sikre, at der ikke bliver skrevet om de her beslutningsprocesser. Den suppedas skal vi selvfølgelig ud af. Og det er en lang historie, og ikke noget, jeg skal definere i dag, men jeg har det håb, at denne her demonstration måske kan blive startskud til et større krav om gennemsigtighed, om åbenhed, ærlighed og integritet fra vores folkevalgte, uanset hvor i det politiske spektrum de hører til. Og så har jeg blevet bedt om at sige, at der går nogle flinke fyre rundt og sælger nogle klistermærker i dag, som I gerne må købe nogle af, for det er det, der skal betale alt det her udstyr og alt det, der foregår i dag. Så det håber jeg, I vil gøre. Og med de ord vil jeg byde velkommen til vores første taler. Han står klar her. Carl Valentin, mine damer og herrer. Mange tak. Ser I godt ud? I ser også lidt kolde ud. Det kan godt hjælpe at stå lidt og trippe, hvis man skal have varmen. Jeg er vokset op i et samfund, hvor markedsgørelsen har været på toppen af politikernes dagsorden. De har solgt ud af alt lige fra Københavns Lufthavn, vores olie, til Post Danmark og TDC. Og hver gang er det gået grueligt galt.
Og det er ikke så mærkeligt. For når man sælger ud af noget af det allermest afgørende i vores samfund, så bliver det ikke længere drevet efter, hvad der er i Danmarks interesser, men hvordan det kan sikres aktionærerne den højest mulige profit. Derfor har man også hver gang kunne se, at Danmark taber milliarder af kroner, når vi sælger ud. For eksempel er det for nylig kommet frem, at danskerne er gået glip af ikke mindre end 124 milliarder kroner, da de borgerlige valgte at sælge ud af vores olie i starten af nullerne. Alligevel så har de borgerlige politikere og regeringen med Bjarne Corydon i spidsen besluttede sig for at sælge ud af endnu mere af vores fælles ejendom. Og denne gang er det Dong Energy, der har fået til salgsskilt om halsen. Og bare det, at man ønsker at sælge ud af Dong, efter man har set, hvad de her privatiseringer har betydet, synes jeg er fuldkommen vanvittigt. Dong skal drives til gavn for Danmark, og klimaet og elforbrugerne, ikke af hensyn til kortsigtet profit. For ikke så længe siden, så fik vi så at vide, at man ikke bare har tænkt sig at sælge ud af Dong, men man har planer om at sælge ud af Dong til den amerikanske investeringsbank Goldman Sachs. Og undskyld sproget, men det er noget af det mest tåbelige, jeg længe har hørt. For det første så er det en virksomhed, som er kendt for at være en af de værste skurke under finanskrisen. Og den har været medvirkende til, at millioner af europæere går arbejdsløse. For det andet har de uden moralske skrupler investeret i klyngebomber. Og for det tredje, så har de tænkt sig at benytte sig af skattely for at undgå at bidrage til fællesskabet. Er det bare mig, eller er Bjarne Corydon den eneste, der ikke kan se, at det her er helt galt? De seneste dage så er det kommet frem, at det ville være en langt bedre forretning for danskerne, hvis staten selv finansierede den kapitaludvidelse, som Dong har brug for. Og ikke nok med det, man vil også slippe for, at Goldman Sachs får afgørende vetorettigheder på beslutninger i Dong, sådan som det er tilfældet i aftalen, som den ligger nu. Det her, det er en folkesag. Der er på nuværende tidspunkt ikke et eneste parti i Folketinget, hvor at deres vælgere synes, at det er en god idé. Den seneste megafonmåling har vist, at selv i Liberal Alliance er der et flertal blandt deres vælgere, der synes, at det her er en dårlig idé. Jeg er fandme stolt over, at vi står sammen på tværs af partiskel og kræver den her aftale droppet. Inden jeg tog hjemmefra for at komme herud og holde tale, der havde 185.000 danskere skrevet under på, at man skal droppe aftalen med Goldman Sachs. Ja, det må I fandme gerne klappe af. Aldrig før har der været så mange underskrivere på en politisk underskriftindsamling på nettet i Danmark. Og hvis det var mig, der sad inde bag Christiansborgs tykke mure, så ville jeg fandme have røde ører. Så kære Bjarne Corydon, hvis du kan høre mig derinde, det er ikke for sent. Det er først i morgen, at I skal tage den endelige beslutning om Dong. Og jeg vil gerne love dig noget. Hvis du dropper den aftale, så bliver jeg ikke vred. Og jeg vil hverken betragte dig som værende useriøs eller en ubeslutsom politiker, fordi du skifter mening i sidste øjeblik. Jeg vil derimod betragte dig som en politiker, der lytter til befolkningen. Og sådan nogle politikere kunne vi ærligt talt godt bruge nogle flere af. Tak for ordet. Mange tak til Carl Valentin. Vores næste taler er Frank Aaen. Velkommen.
Hold da kæft! Man kan jo ikke se det, når man står dernede, men man kan se det, når man står her. Hvor er I mange? Hvor er det dejligt! Vi synes virkelig, at det er flot. Og jeg siger også tak til arrangørerne for at lave det her arrangement med kort varsel. Vi havde samråd med finansministeren i går i Finansudvalget. Det tog 4 timer. Men vi fik ikke noget svar på, hvorfor det var Goldman Sachs, der skulle ind i dong. Vi fik ikke noget svar på den skattekonstruktion, man har lavet, hvor at man jo vidste på forhånd, at man vil bruge den såkaldte Luxembourg-finte, hvor man sender med EU-regler pengene til Luxembourg, og vupti ryger de videre til Cayman Island og Delaware i USA, der også er skattely. Hvordan kan det være? Vi fik ikke noget svar på, hvorfor at salget af dong-aktier skal vedtages i Finansudvalget i morgen. Altså, der er god tid. Der er ingen grund til, at det skal ske lige i morgen. Men korridoren, han troede med det. Han sagde, at hvis Finansudvalget ikke torsdag kl. 13.05 vedtager salget af dong, så skader det klimaet, så skader det skatteyderne, så skader det dong. Jamen, som vi allerede har vist med jeres udtryk, det er det rene sludder, der kommer fra finansministeren. Selv et af de store ratingbyråer, I ved godt dem der, der fortæller, hvad renten skal være, når nogle forskellige mennesker låner penge. Selv de siger, at det gør ikke nogen forskel for dong, om man venter med at vedtage kapitaludvidelsen. Der er god tid. Det er ikke sådan, at dong står over for at skulle aflyse en udvidelse af en havvindmøllepark på fredag. Det er det ikke sådan. De har også løn til den første, til de ansatte. Og det er også sådan, at det tilbud, der er lagt frem, de gælder frem til august. Så uanset hvor meget vi diskuterer i Folketinget, der bliver ved med at være et tilbud om penge til dong helt frem til august. Vi har da jo også sådan, at staten kan jo træde til, hvis det skulle være. Jeg mener, der er ingen panik, der er ingen hastværk. Der er ingen overhovedet saglige argumenter for at haste den her sag igennem overhovedet. Der er ingen saglige argumenter for ikke at få alle oplysninger frem først. Og der er ingen saglige argumenter for ikke at undersøge de alternative tilbud, der er kommet til kapital til dong. Når finansministeren har så travlt, så har det en helt anden grund. Det er grunden til, eller grunden det er jer. Er I klar over det? Når finansministeren har så travlt, som det er tilfældet, så er det på grund af jer. Så er det på grund af de 125.000, jeg tror det er vokset allerede, der har skrevet under på at sige nej til salg af dong til Goldman Sachs. Det er den voksende protest, der er i regeringspartierne. Det er de protester, man ser hos Venstre og Konservative i deres bagland. Det er det, at Dansk Folkeparti allerede har sagt nej til en aftale, de prøver at blive bundet op på, eller nogen vil binde dem op på. Det er derfor, de har hastværket. Det er ja. Det er protesten, det er diskussionen, det er det, at man kan risikere at blive udfordret på sine argumenter, der er grunden til hastværket. Og det er derfor, det er så vigtigt, jeg er her i dag. Der er ingen grund til hastværk. Der er brug for omtanke. Der er brug for at tænke sig om. Der er brug for at man gør noget andet.
Og vi er i Enhedslisten grundlæggende imod salg af ejerskabet i DONG. Vi mener, det er afgørende. Vi mener, det er afgørende, at så vigtigt et selskab, som er så vigtigt for vores klima, for vores elforsyning, for forbrugerne, for danskerne, at det bliver på danske hænder, og det bliver kontrolleret af staten og ikke af alle mulige andre. Det er vores mål. Det er et selskab, og vi har spurgt flere gange, hvorfor skal vi ikke bruge DONG til grøn omstilling, for det er det, vi har brug for. Og hvad er svaret? DONG skal bare ledes kommercielt, hedder det. Kommercielt? Hvad er det ene tal for en udfordring, Danmark står overfor? Den er klimamæssig. Den er helt afgørende for vores fremtid. Og det selskab skal ikke ledes ud fra Goldman Sachs profitinteresser. Det skal ledes ud fra, hvad der er bedst for klimaet og for danskerne. Vi mener, at det her salg skulle fuldstændig aflyses. Men det er vi mange, der mener. Men jeg må desværre også sige, at det bredt flertal i Folketinget mener noget andet. Og det viser et eller andet om, hvor dårligt demokrati nogle gange er, for de henviser hele tiden til et forlig, de indgik for 10 år siden. For 10 år siden aftalte de, at DONG skulle privatiseres. Men måske er der sket noget på 10 år. Måske skulle man lige tænke sig lige en anelse om, hvad er der sket med klimaet? Var der en finanskrise? Var der en Goldman Sachs? Måske skulle man tænke sig lidt om, desværre gør de det ikke, men vi giver dem en chance mere. Skal vi ikke være enige om det? Vi giver dem chancen og siger, jamen så udsætte beslutningen. Og vi har lige i dag fremsat et nyt forslag i Folketinget. Jeg tror, det bliver læst op lige i øjeblikket, lige derinde. Det forslag fra Enhedslisten. Lad os udsætte beslutningen om salget af aktier i DONG, så vi har tid til at tænke os om. I kender alle sammen Goldman Sachs. I kender alle sammen Goldman Sachs. Vi har spurgt nogle gange. Og det var en gammel en. Vi har spurgt nogle gange, hvorfor lige præcis Goldman Sachs? Der er ikke noget svar. Der er jo masser af penge i samfundet. Der er masser af andre muligheder. Man behøver ikke at gå til en af verdens aller værste spekulanter. Så spørger jeg Bjarne Corydon. Eller han hedder også, har jeg set den vis, Bjarne Corydon. Han spørger, om virkelig man tror, at han har lavet en dårlig aftale for Danmark, og hvilken grund skulle han have til det? Og jeg har sådan set ingen grund til at tro, at han på nogen måde med for alvor og med vilje laver en dårlig aftale for DONG og for Danmark. Men prøv lige at tænke jer om, hvor mange mennesker har troet, at de kunne tjene penge på at investere via Goldman Sachs og blive ruineret af det. Prøv lige at tænke jer om, hvor mange stater, Grækenland, nævnte dem langt derud af, som har troet på de råd, de fik fra Goldman Sachs. Og hvad fik de? Lange næse. Kæmpemæssige tab. På samme måde som den danske stat, når vi har privatiseret lufthavnen og andre selskaber, har høstet kæmpemæssige tab. Det er jo den erfaring, vi har. Og helt ærligt, Bjarne Corydon, måske skulle vi lære lidt af de dårlige erfaringer, andre mennesker har med at handle med Goldman Sachs. Lære af det. Det vi ser i øjeblikket, det er ikke bare økonomisk og klimamæssigt og på alle mulige andre måder skidt. Det er også et demokratisk svigt. Fordi man i det hele forløbet er I klar over, at det her salg skulle være gennemført i august.
Der er lukkede døre i finansudvalget. Det fik vi stoppet. Så kom det i Folketingssalen, og alle synes alligevel, det var en god idé at sælge det. Og der var ikke meget debat. Hvordan er det gået de senere dage, de seneste par uger? Vi har fået en voldsom debat. Og det er derfor, vi er nødt til at sige, at vi ønsker at få den debat fortsat. Vi har brug for, at alle spørgsmål bliver afklaret. Vi er nødt til at kigge til de der danske pensionskasser, som siger, at de ønsker at investere i DONG. Og prøv lige at tænke på alternativet. Kære Bjarne, tænk på alternativet. Hvis det er sådan, vi får pensionskasser ind, så slipper vi for Goldman Sachs. Tænk, hvis vi får pensionskasser ind, så får vi sikkerhed for, at skattepengene, overskuddet, det ender i statskassen eller hos pensionisterne. Tænk på, hvis vi får pensionskasserne ind, så slipper vi for, at DONG kan nedlægge veto mod vigtige beslutninger for klimaet og for forbrugerne i DONG. Og så slipper vi for, at direktørerne og ledelsen i DONG kan få flere hundrede millioner kroner i belønning for at gennemføre det her salg. Det er den rene, det ligner bestikkelse. Det må stoppes. De siger, at det er ansvarligt, hvis vi hurtigst muligt sælger aktierne i DONG. Det er ikke ansvarligt. Det er uansvarligt, det de er i gang med. Så derfor, Corydon, kære regering, kære folketingsmedlemmer, kære S og SF, radikale for den sags skyld og de andre partier, det er ikke for sent at stoppe dette salg. Det kan lade sig gøre. Yeah. Læg nu dumstædighed og arrogance til side. Yeah. Vis, at I lytter til den bekymring, der er ude i befolkningen, yeah, som vokser dag for dag, om det I er i gang med. Det er ikke for sent. Det kan lade sig gøre. Vi kan sikre DONG og udviklingen på en anden måde. Stop salget. Gør det. Tak for ordet. Tak til Frank Aaen, og jeg vil gerne byde velkommen til næste i rækken. Det er Camilla Schwalbe fra DSU. Velkommen. Tak skal jeg. Kan I høre mig? Skide godt, for det er vigtigt, for jeg har et meget vigtigt budskab til jer. Det er sådan set meget simpelt, mit budskab, men det kommer lige fra mit socialdemokratiske hjerte af. Danmark fortjener simpelthen bedre end Goldman Sachs. Og Goldman Sachs burde slet ikke være velkommen i Danmark. Partierne inde på Christiansborg, som lige om lidt underskriver en aftale mellem DONG og Goldman Sachs, de er ved at skrive under på en aftale, som er hovedløs, og som kommer til at gå over historiebøgerne som et kæmpe demokratisk svigt. Der er mange, der siger til mig, det her, det er ikke et spørgsmål om politik, det er et spørgsmål om forretning. Det er jeg hamrende uenig i. Om Danmark skal overlade en så væsentlig del af vores infrastruktur til en skrupelløs investeringsbank som Goldman Sachs, det er et kæmpe politisk slagsmål, måske en af de største i nyere Danmarks historie. Dem, der påstår det modsatte, de tager ikke ansvar. Det politiske svar på det her, det er sådan set ret nemt. Fordi man skal tage stilling til, og man kan tage ansvar for, at en skrupelløs bank skal have indflydelse på Danmarks infrastruktur. Kan man politisk forsvare en bank, der er en del af storkapitalen, og som kun tjener et formål at tjene penge til dem selv? Kan man politisk forsvare en bank, som bevidst hæver penge i skattely i Luxembourg og på Cayman Islands? Kan man politisk forsvare en bank, der investerer i klyngebomber?
Kan man politisk forsvare en bank, der på lyssky vis forsøger at påvirke aluminiumspriserne for at tjene penge til sig selv? Kan man politisk forsvare en bank, som i den grad stod bag nedsmeltningen på det amerikanske boligmarked, og som her i Danmark er skyld i, at folk har havnet en arbejdsløshedskø? Kan man politisk forsvare en bank, der spekulerer mod sine egne kunder? Nej! Kan man politisk forsvare en bank, som var med til at dække over Grækenlands sande økonomi, og samme årsag næsten var ved at bringe den fælles valuta, euroen, på et kollaps? Nej! Kort sagt, kan man forsvare politisk en bank, som er en af hovedarkitekterne bag finanskrisen, som arbejder som en kapitalfond, og hvis endemål er, at pengetanken på Wall Street skal blive større og større? Svaret er nej. Skal vi give Goldman Sachs vetoret over udviklingen i Dong? Svaret er nej. Skal vi have flere banditter i habiter? Vi har stadigvæk våde fødder efter finanskrisen. Og man skulle tro, at vi havde lært en dyrebar lektie i Danmark. Man skulle tro, at vi nu ville tage politisk ansvar for at sikre, at de frie markedskræfter med finanssektoren i spidsen aldrig nogensinde fik lov til at hive tæppet væk under verdensøkonomien igen. Den her form for købmandskab er ikke bare dårlig, den er uansvarlig. Vi er ved at sælge arvesølvet til guldspinderne, til Socialdemokratiet, til SF, til de radikale, så vil jeg gerne sige, tag nu et politisk ansvar. Riv aftalen med Goldman Sachs over. Danmark fortjener væsentligt bedre. Tak. Tusind tak til Camilla Svalbe.